Det er jo imod den kommercielle udnyttelse af kvinden, og det der fikserede kvindebillede, som ugepressen er med til at fastholde. Til almindelig valgret kan det vel ikke fordres, at kvinder og børn og forbrydere skulle have valgret. Til disses udelukkelse er begrundet i sagens natur. Kvindernes internationale kampdag venter lige om hjørnet. Og selvom vi har rykket os en del siden den overbevisning, forfatter Pia Friis Laneth her citeret på et møde hos Café Kloden i Odense for nylig, så er der stadig meget at slås for i nutidens kvindekamp, hvor blandt andet det, der synes som værende endeløse MeToo-oplevelser, fylder meget. Altså jeg havde det sådan, indtil MeToo-bevægelsen, altså det kom som den der massive bølge, der havde det sådan, jeg tænkte, feminismen, den er ligesom noget, der var engang. De unge gider ikke, de tror, man skal klare alting selv. Og det er det, der er så opmuntrende, at det er gået op for en ny generation, at når man skal rykke så fundamentale ting, som forestillingen om, hvad mænd kan tillade sig over for kvinder, og den forestilling om, hvad mænds og kvinders seksualitet er, at altså kan man ikke gøre det alene. Så bliver man nødt til at gøre det i fællesskab med den rigtig gode gamle rødstrømpe-metode. Vi fortæller om det, vi oplever hver især privat. Og så fortæller vi jo det alle sammen. Og så ser vi, at der er en struktur, at det er et fælles ting, som vi bliver nødt til at gøre noget ved sammen. Det er jo vidunderligt, at det sker. Respekter min grænse, respekter mit valg. Et nej er et nej, og jeg er ikke for salg. MeToo-bevægelsen opstod tilbage i 2017 i USA, hvor kvinder under hashtagget MeToo delte og afslørede seksuelle krænkelser via de sociale medier. Kjolen, jeg har på i dag, er den kjole, jeg har på den nat, hvor jeg blev udsat for voldtægt. Det skabte en hel del røre i verden, og også her i Danmark, hvor kvinder satte fokus på krænkelser. Og klippet her er fra en såkaldt slotwalk, der fandt sted i Odense samme år. I 2020 skyllede anden bølge af MeToo sig ind over Danmark, da tv-vært Sofie Linde ved Zulu Comedy Gala delte en personlig oplevelse om den sexchikane, hun var udsat for, allerede som helt ung, nystartet 18-årig i DR. Og så kommer der den her store tv-kanon op, tager fat i min arm og siger, hvis du ikke går med ud og sutter min pik, så fucking ødelægger jeg din karriere. Så ødelægger jeg dig. For eksempel så kommenterede på min hårfarve og spurgte, om jeg var fræk i sengen. De fortalte mig, at jeg havde blowjob-læber. Han går bag om mig og tager rundt om livet på mig. Og jeg er fuldstændig i chok og bange. Så jeg prøver at flå hans hænder væk fra mig, fordi han bevæger sine hænder længere og længere op mod mine bryster. Efterfølgende stod flere kvindelige journalister frem med deres oplevelser af sexchikane og magtmisbrug i mediebranchen. Og det fik også konsekvenser for flere mandlige tv-værter og mediechefer, som blev afskediget. Selvom de kvinder, der er stået frem, primært tilhører eliten i kultur- og mediebranchen, så er kvinder i andre brancher med lavere lønninger og usikre ansættelser lige så udsatte. Men ifølge Pia Friis Laneth hjælper den bevægelse, vi har set fra kultur- og mediebranchen, også kvinder på bunden af arbejdsmarkedet. Altså det er kvinder i mediebranchen og i kulturbranchen, der er gået forrest her. Og når man kigger på undersøgelser, så er det kvinder i bunden af arbejdsmarkedet. Altså de kortuddannede, de lavt lønnede, de løst ansatte, lærlinger og elever. Det er dem, som har de allerstørste problemer, fordi de har en usikker ansættelse, så er det sværere at stå op for sig retten til at blive behandlet over det. Så det har du ret i. Men jeg tror, at altså, det er jo ikke første gang, hvor der er sejet forandringer fra toppen ned i bunden. Udover Me
MeToo, der sætter fokus på magtmisbrug af mere seksuel karakter fra mandlige kollegaer og chefer, så er der også andre områder, hvor en kvindekamp stadig skal stås. Seneste eksempel er sygeplejestrækken, som var en reaktion på netop det kønsopdelte arbejdsmarked og et stort løngab mellem mænd og kvinder. Alle de job, hvor man får B på fingrene, der får man mindre i løn end alle de job, man får olie på fingrene. Og det er samtidig også det kønsopdelte arbejdsmarked. Og det er først og fremmest noget, der skal foregå oven i hovederne. Det er jo oplagt fuldstændig urimeligt. Og så bliver man nødt til så at lave om på de lønmekanismer, løndannelsesmekanismer, der er inden for det offentlige. Fordi ellers så bliver det ikke ændret. Og så bliver man, det er det ene, og det andet det er, så bliver man nødt til at lave om på den forestilling, der er oven i danskernes hoved, om at det ville være helt forfærdeligt at betale lidt mere i skat. Fordi så mange kvinder, som der er i kvindefag inden for det offentlige, der får urimelig lav løn. Det kan man ikke lave om på, hvis man ikke hæver skatten lidt. Man skal aldrig tro, at sejren er hjemme, og så behøver vi ikke at tænke på det mere. Og så mener Pia Friis Lanet i øvrigt også, at MeToo, de lave lønninger og det kønsopdelte arbejdsmarked hænger sammen. Altså, jeg tror, at det hænger sammen på den måde, at hvis man altså, mener, at man kan altså, gramse på kvinder, som om at de var en flødeskumskage, man havde købt, så kan man også tillade sig at give dem ulige løn. Altså, det er udtryk for en disrespekt for kvinder, som sætter sig igennem på mange måder. Så på den måde hænger det sammen. Og så synes jeg i øvrigt, altså det kan være lidt ligegyldigt, om det gør eller ej. Fordi både ulige løn og sexchikane, det skal bare ud af verden. Der da Sofie Linde holdt sin tale, altså hun var modig, og jeg var på alle mulige måder enig, men da de første beretninger begyndte at komme, så var der altså et par af mine journalistveninder og mig, som bare kiggede med den der sådan sårhed i blikket og sagde, ah, altså et klart i røven, nu må de holde op. Altså. Og pludselig, der gik faktisk et stykke tid, før de gik op for mig, hvor forrådet vi var. Så for at opsummere kvindekampen af nu 2022, må et sidste spørgsmål til Pia Friis Lanet i den her omgang være, om der egentlig bare skal slås på alle fronter. Naturligvis. Det er jo imod den kommercielle udnyttelse af kvinden, og det der fikserede kvindebillede, som ugepressen er med til at fastholde.